Velkommen på Punkt D. På Punkt D skal der overnatte 30 mennesker. Der er en stor trekant, man kan overnatte på her. Man kan overnatte op i skakspillet. Hele vejen rundt om. Er I presset, hvor I gerne vil lytte banen sammen med figurerne. Ellers vil det selvfølgelig være sjovt at lade det stå. Stykket går helt herop til. Man kan ikke fjerne duner. Og man må ikke finde noget fast. Eller en busk. Området strækker sig til hjørnet her.